Sukkerchok, I er jo faktisk de eneste gengangere. Der er 9 debutanter, og, altså nu snakker vi på den, der står på scenen, ikke? Ja. Er det så jer, der skal lære de andre, hvordan man skal... Ja, nu skal du høre. Så kommer vi til Aalborg, ikke også? Og så bliver det sådan her. Nej, det tror jeg. Jeg tror, vi har vores helt egen stil, og jeg tror måske ikke, at det passer så meget ind med det, de andre kommer med. Så vi lader det blive inden for vores 3 vægge, havde jeg sagt. Og så tror jeg, at der er mange af de andre, som også er meget erfarne, eksempelvis Brian Rice og Kaja og så videre. Så jeg tror godt, de kan klare sig selv. Men I er de eneste, der har stået på Grand Prix-scenen før, kan man sige. Ikke? Det vil jo blive helt særligt hjælpe, jo. Jeg forventer helt klart, at Brian han lige kigger over og får et par gode råd af os her senere. Hvorfor nogle erfaringer tager I med fra sidste år? Altså man kan sige, at det hul i scenen, der var sidste år, det er der jo måske ikke i år, så den kan vi jo ikke sådan tage med over. Men den kan der høre noget vand, ikke? Ja, altså sådan en faldgruppe med vand i. Så kan vi vandhuller i stedet for, nu må vi lige finde ud af, at vi ikke det kan blive sådan noget Miss Wet t-shirt. Jamen, så kan vi glide på scenen, ikke? Altså. Jeg håber, jeg har det lille overskud, som man måske ikke havde sidste år, til lige at sende mine kollegaer et blik på scenen, fordi det sidste år var der meget koncentration omkring de her indie, man aldrig havde prøvet før. Det er altså den musik, man har inde i sin øresnegl. Og der er mange tekniske ting, fordi vi jo som sagt aldrig havde stået på en scene sammen før. Og optrådt, og så slet ikke sådan en stor event. Så jeg håber, jeg har det ekstra energi, så jeg ligesom kan nyde det sammen med dem på scenen. Sidste år kan jeg huske, det føltes lidt som at gå ud, det gjorde det i hvert fald for mig, og gå direkte ud på sådan en skøjtebane. Da man først kom derud, så var det bare sådan, så skulle man ligesom bare igennem. Kan jeg huske, sådan havde det sådan lidt, som om man skulle med hjelm og knæbeskytter. Det var følelsen af det. Jeg håber så meget på i år, men hvis jeg skal være helt ærlig, så tror jeg faktisk, at jeg kommer til at blive akkurat lige så skrækslagen og nervøs og alt muligt. Jeg synes faktisk, der hviler et endnu større pres på os i år, end der gjorde sidste år. Så Men det har hjulpet fra starten af. Altså, jeg vågnede i hvert fald op i morges og tænkte, hvor jeg glæder mig. Hvor sidste gang, da jeg vågnede op inden pressemødet, der tænkte jeg, hvad skal der ske? Hvad er det for noget? Og jeg var bare så nervøs, hvor jeg sådan virkelig i dag, jeg glædede mig bare. Jeg havde fået vores Grand Prix-sang over på min mobil i går aftes, så den havde jeg sat til at være min alarm. Så da jeg vågnede i morgen, så var det vores Grand Prix-sang, og jeg har aldrig været så hurtigt ud af sengen. Det tog mig 1 minut, og så jeg bare sådan, og så snussede den af sig selv, inden sangen var færdig, så blev jeg sådan helt, så skulle jeg lige høre den igen. Så det var en god start. Men er det så, det part 2 eller hvad? Eller? Nej, det kører vi ikke med. Det er ikke Super Mario-spil 1 og 2. Hvad er det så for en slags sang? Altså er det et helt andet udtryk, vi er ude i nu? Altså rent rytmisk er det jo en optempo-sang også, og så er der nogle andre segmenter, kan man sige, i lydbilledet. Teksten, er der en anden, der forklarer teksten, kæmper for kærlighed. Ja, budskabet er jo lidt noget andet, eller det er i hvert fald mere direkte. Sidste år kunne man tolke alt muligt forskelligt ud fra det, men her er det meget sort og hvidt. Altså, kæmper for kærlighed, og budskabet er jo bare, at... undskyld. Jo, jeg sidder bare til med. Og vi har meget bold med mine fakta. Ja, budskabet er, kom nu Danmark, kæmp nu lidt for det, mand. Ja, ikke give op så nemt. Husk at holde hinanden i hånden. Alle de nu kan folk jo huske fra sidste år, det går jeg ud fra, at de fleste kan. Bliver det en fordel eller en ulempe? Det ved man jo ikke. Vi tager jo lidt en chance ved at stille op i sådan et stort show her igen, fordi på den ene side kan det være, at der er nogen, der tænker, det er dem fra sidst, dem har vi set, og på den anden side kan det være, nogle af dem, der stemte på os, som havde håbet på, at vi gik helt til slut, de vil stemme på os igen, det kan man jo håbe på. Jeg vil sige, vi får da meget indfriet, hvis vi får den opbakning, vi fik i salen sidste år, hvis vi får den igen, fordi det var simpelthen så fantastisk. Altså det publikum, jeg har aldrig prøvet noget lignende. Det var jo helt vildt. Det var så fantastisk. Jeg bliver helt jeg skal Men vi er jo med, altså man kan sige, vi er med i år, fordi vi har lyst til at være med i Grand Prix igen. Og alt det der, man kan jo ikke begynde at sidde og gætte og så sige sådan, vi vil kun være med, hvis vi går langt igen. Det er der ikke noget, der hedder. Så vi er med, fordi vi synes, det er smadret at være med i den her kæmpe store folkefest. Og vi synes, vi har en god sang, og vi havde en god oplevelse sidste gang, det vil vi gerne have igen. Så må vi se, hvordan det går. I har fået startposition nummer 9, har jeg set. Nå, det ved vi ikke engang. Det har I slet ikke set. Hvor ved du det fra? Det står i presmaterialet. Nå, det har vi så ikke fået. Det har I ikke fået. Men det er jo slet som udgangspunkt en ret god lodtrækning. Er det det? Hvem er så nummer 10, kunne man spørge? Det er Silas og... Nå, okay. Jamen,
Den skal vi da... Nå, det har vi slet ikke vidst. Men er det noget, man skal lægge noget i det der? Men, det plejer bare at være sådan 9'erne og 10'erne. Det er jo ikke jeg vil sige, jeg havde håbet på... Altså sidste år var slutfinalepladserne jo sang nummer 3 og sang nummer 10. Jeg tror altså ikke, man kan... Det er jo ikke til at vide. Jeg tror ikke, man kan det der. Altså, der kommer et resumé af alle sangene igen, kan man sige, ikke? Det, der kan være ved det, det er, at man kan nå at blive rigtig nervøs, fordi man skal sidde og se alle de andre, inden man selv skal på, ikke? Og så er der lige en, der har spildt noget vand på scenen, og tjuhej, hvor det går, ikke? Ja, så kommer der rigtig meget, Ej, jeg kan bare lige se en af os, der glider i sådan et lille stykke vand, de ikke har fået fjernet. Jeg er på 7, 9, 13. Og det er det der vand, du skal banke under bordet, når du siger 7, 9, 13. Det er bare knock on wood. På svensk siger man, prøv at høre, man siger på svensk, tag i 3. Ja, der kan du sætte i 3, men det behøver det ikke være. Tag i 3, simpelthen. Det håber vi altså ikke sker. Undskyld, vi håber, at Ja, så skal du lige og så bedre end tredjepladsen sidste år. Eller? Ellers så er der lidt ekstra action, hvis der er en, der så får I ekstra mange klip på YouTube, ikke? Det er ligesom, da Brink sang ikke gik ordentligt i gang i starten, så får man lidt mere sympati. Det er det. Det kan være, at vi sådan med vilje skal... Det var en god sang. Jeg vil sige, at hvis vi overhovedet når til finalen igen, så vil jeg være dybt taknemmelig. Det er bare et spinkelt håb, man har om at lige kunne nå ind i finalen. Og har den potentialet, altså nu? Jeg havde ikke sagt ja til at være med i den her sang, hvis jeg ikke synes... Man kan sige, i og med, at vi var så glade for vores sang sidste år, så skulle man så også være endnu gladere, om end ikke for den sang i år, ikke? Så jeg er gladere for den her sang. Det der er forskellen fra sidste år til i år, det er, at sidste år var det jo sådan set sangen, der var kommet med. Ja. Nu er det os, der er kommet med. Så den her gang har vi haft lidt mere indflydelse på. Altså sidste gang var vi jo vilde med sangen, og det var derfor, vi havde bedt om at synge den. Men i år har vi jo faktisk kunnet skrotte nogle sange undervejs, som vi ikke synes, vi havde lyst til at synge i Grand Prix. Så det har vi gjort. Så flere under opsang. Ja, det var der. Så vi håber, kan I tre overhovedet blive enige om, hvad er men godt der er vi forbavsende faktisk ret ens med hvad vi kan lide. Det har vi i hvert fald lært at blive. Altså man kan sige, selvom vi selvfølgelig har... Det er jo også under paraplyen Sukkerchok. Ja, det er det er. Det er selvom vi har forskellige musiksmag, men så har vi også meget... Altså en ens musiksmag, der hedder det, som vi laver i Sukkerchok. Og det ved vi heldigvis godt alle sammen, hvad er. Så vi kan hurtigt høre, om det er en Sukkerchok-sang eller ikke. Okay.